Det her, det er Branderup Fælled. Det er en lille bypark midt i hjertet af Branderup. På Branderup Fælled, der har vi indtil videre 3 små hytter stående, som vi bruger til de arrangementer, at vi afholder i byparken. Og som I kan se, så står juletræet der stadigvæk fra jul. Vores ønske og håb er, at vi egentlig skal have et hus her. Så derfor vil vi gerne lave det om til, at det egentlig skal være sådan lidt et åbent mødested. Lidt ligesom jeres udstue. Og det kunne være helt fantastisk at have det liggende hernede bagved. Og så med flisegang helt ude fra vejen af, så det er nemt at komme til. Vi har Brugsen lige overfor. Vi har en børnehave ved siden af os. Og 365 lidt længere hen. Og vi har strøgkiosken, og vi har et pizzeria. Og på bord- og bænkesættet herhen, der om sommeren, der er der tit folk, der sidder og spiser deres pizza. Det er sådan et hyggeligt sted. Det er her, vi arrangerer byløb. Det er her, vi arrangerer Halloween i efterårsferien. Det er her, vi arrangerer afterski den sidste fredag i februar. Udendørs i et telt, hvor folk de skal have skitøj på, fordi det er koldt. Vi har lidt bord- og bænkesæt, og vi søger hver eneste år om flere, fordi at der kommer mange til vores arrangementer, og det er helt fantastisk. Men som I kan se, de 3 små hytter her, de har set bedre dage. Og de er desværre ikke store nok til, at vi kan afholde arrangementer inde i hytterne. Derfor ønsker vi heromme bagved, at der skal stå sådan et udstuehus fra jer af. Det kunne være så fantastisk. Tak fordi I tager os i betragtning.